Hvis man nu kigger på det nordiske, også i relation til, hvad der foregår i Europa og resten af verden, så tror jeg, at man kan bruge skatteelementerne, altså carbon pricing også, til noget, som virkelig kan være en drivkraft til at fremme den grønne omstilling. Ikke bare i Norden og Europa, men faktisk også i resten af verden.